Her er en polygon. En polygon er en figur, der er tegnet af rette linjer. Polygoner har navn efter, hvor mange sider de har. Figuren her har 1, 2, 3, 4 og 5 sider. Polygonen er en femkant. Polygoner kan have lige så mange sider, som du har lyst til at tegne. Her ser du en anden polygon. Den har 14 sider, som alle er tegnet helt lige med en lineal. Parallelle linjer krydser aldrig hinanden. Det er ligesom de jernbaneskinner, som togene kører på. Firkanten her kaldes for et parallelogram. I et parallelogram er siderne over for hinanden parallelle. Disse to sider er parallelle, og disse to sider er parallelle. Her er et rektangel. Er det måske også et øh, parallelogram? Det kan du svare på ved at undersøge, om siderne over for hinanden er parallelle. Disse to sider er parallelle. Disse to sider er også parallelle. Så et rektangel er altså også et parallelogram. Et trapez er en firkant, hvor to af siderne er parallelle. De fire sider i trapezet kan have forskellige længder. Når to af siderne er parallelle, så er det et trapets. Figuren her skal vises fra tre forskellige synsvinkler. Forfra, fra siden og oppefra. Hvis du bygger figuren af Centicubes først, så kan du vende og dreje den for at se den fra de tre synsvinkler, når du skal tegne den. Først tegner vi figuren forfra. Set forfra har figuren en grøn og en grå ved siden af hinanden forneden. Ovenpå er en orange og øverst en lilla centicube. Nu tegner vi figuren fra siden. Set fra siden er der en grøn, en orange og en lilla ovenpå hinanden. Så tegner vi figuren oppefra. Fra denne vinkel er der en grå ved siden af en lilla centicube. Nu er figuren tegnet fra tre forskellige vinkler. Her skal du tegne en rumlig figur på isometrisk papir ud fra, hvordan den ser ud forfra, fra siden og oppefra. Du kan bygge figuren i Centicubes først. Nu kan du kigge på figuren, du har bygget, mens du tegner på det isometriske papir. Forfra ligner figuren en trappe med tre trin. Vi kan begynde med at tegne de nederste kuber på det isometriske papir. Så tegner vi opad. Til sidst tegner vi det midterste trin. Nu kan figurens flader farves ud fra de tre tegninger. Fra siden er der en rød, en gul og en lilla oven på hinanden. Oppefra er der en lilla, en rød og en blå ved siden af hinanden.